Hold kæft. Vi skal lige lave introen for fanden. Okay. What? Vi laver intro, hold kæft. Okay, jeg har kæft. Ja, det gider vi ikke mere. Bla bla. Så videre til hans profilbillede. Okay. Patrick. Ja, det er mit navn. Ja, det kan jeg se. Patrick. Au. Vi skal... Ja. Hold nu kæft. Vi skulle starte på den der Ask Me. Hvad? Vi skulle starte Jeg på får den. lige se det igen. Ja, vi skulle starte på den der Ask Me jo. Undskyld. Prøv at se det igen. 2 sekunder, jeg pauser lige videoen. Godt. Han skulle lige finde ud af reglerne igen. Han fattede det ikke. Nå. Ja. Men, ja. Vi har et spørgsmål. Fra en... Hvad? Ja, jeg har spørgsmålet for fanden. Ja, Vi har et spørgsmål fra en, der hedder... Ja, jeg ved egentlig ikke, hvad han hedder. Lille Tom på 3 år. Fordi vi har faktisk ikke noget spørgsmål endnu. Det er derfor, I skal have et. Men derfor så har vi fået en gæst med. Og det er Patrick. Og det er mig, gutter. Jeg er så lækker. De har hørt dig i introen. De hørte dig jo nok i introen. Det der. Bla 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 bla. Imens der var musik. Hvad? Du er så dum. Okay. Jeg stiller... Et spørgsmål. Så finder jeg lige et spørgsmål fra Google. Okay. Det googler jeg lige. Nej, jeg må ikke gå ind på Google. Hvis... Det er forbudt. Ja. Nære. Derfor så kan de ikke se dit profilbillede. Okay. Så skriver jeg lige et spørgsmål til dig. Hvad er en abe? Hvis du rigtig godt vil finde ud af det, så kig dig i spejlet. Nå, jo. Seerne skal lige se det. Okay. Til Den dem, er ellers god. Ja. Godt. Hvad er en abe? Hvis du rigtig godt vil se en abe, så kig dig selv i spejlet. Boom. This. Nej, ja, hvad er en abe? Det er et dyr. Et rovdyr. Nej, det er ikke et rovdyr. Nej, det er ikke et rovdyr, det er et pattedyr. Det hedder røvdyr, og det er ikke et røvdyr. Nå, det er et pattedyr. Ja, for det har mange Formaget. patter, ikke? Det har 2 patter. Nå, ha. Ja, nu kommer vi frem til de kloge spørgsmål. Nej, vi skal ikke ind til 6 spørgsmål endnu. Det er senere. Nå, okay. Ja. Nu skal vi til, hvad spiser de? Hvad spiser de? Ja, nødder, bananer og lidt bananmos nogle gange. Hvordan fanden skal de lave bananmos? Tag en sten med som banan. Det ved de sgu da ikke. Det ved de sgu da ikke, hvordan man gør. De ved sgu da ikke, at det hedder bananmos. Men det gør du. Ja, jeg bruger så ikke en sten til at mase bananmos. Nej, jeg bruger en ske. Det er lidt indlysende. Det er meget klogere. Men os, der er kommet det lidt fremad, vi bruger en blender. Hvor længe skal videoen egentlig vare? Ja, indtil at jeg besvimer. Og det gør jeg snart. Nu skal vi se hvor længe. Okay. Hvordan ser den slort ud? Ja, hvad? Hvordan ser aben slort ud? Aner det ikke. Så du skal jo bare kigge efter din lort. Og finde ud af det. Gå lige ud på lokum og skid. Og så tage et billede af det, og så sende det hen. Inden vi går videre, så har jeg en lille vittighed.
Hvad? Der er en nær ved siden af hundelort. Vi er ikke racister. Vi er ikke racister. Hold kæft. Jeg er ikke racist. Okay, så har jeg en anden en. Jeg kender den godt. Abe. Okay, hvad er ligheden med juletræ og nier? De har begge to farvekugler. Nå. Det er jo ikke engang sjovt, vel? Racisme er noget lort. Og det er ikke racisme at lave jokes med dem, er det? Nej. Måske. Men lige meget hvad? Så er vi ikke racister nu. Nej, men kan vi ikke springe til noget mere spændende, som jeg kender mere til? Altså, hvad med sexliv? Det har vi glemt. Nej, tak. For det første, så ligger damen så i reden. Og så kommer manden og siger, og så hopper han op, og så stikker han den lange, store pind op i det store hul, og så siger damen, i flere timer, og så indtil manden får ondt i pinden. Sådan er det. Og så fandt vi ud af det. Okay, næste spørgsmål. Kan du ikke bare skrive til mig over Steam, når du er færdig? Med hvad? Du skriver bare Abe. Jeg gider ikke over Steam. Der recorder ligesom på Skype. Jeg har lukket Steam ned. Nej, det havde jeg ikke. Det kan så være lige meget. Okay. Skal vi finde en slutningsintro? Intro? Man har ikke en intro til slutningen. Så en sluttro. Jeg har et vigtigt spørgsmål til dig. Hvad? En gåde. Jeg hader gåder. Strategi og okay. Er du klar? Ja. Hvad propper man i en trækasse for at gøre den lettere? Luft. Nej. Huller. Og det er sandt. Det bliver den ikke lettere af. Hvad? Det bliver den ikke ligefrem lettere af. Jo, hvis man laver huller overalt på den. Netop. Så bliver den lettere. Og det er huller. Hvad? Okay. Det var slut. Hvad? Nej, vi skal have en sluttro. Sluttro? Ja. Det er der ikke noget, der hedder sluttro. Hvad fanden? Du sagde det ikke hed noget så. Ja, lad os kalde det... En slut. En slut. Hold kæft, min computer. Okay, vi hører Top Swag. Top Swag. Ja, det er en sang. Bang. Ej, fuck. Ej, han er A playground. Jeg stiller den lige. Ej, det er sådan ikke. Syn et eller andet. I må ikke se for meget. Hvad? Nej, det var ikke til dig. Så hører vi bare Change Your Mind. Uden Lycris. For jeg tror ikke det er. Jo, det er der. Ja, ringler den. Sport. Det er meget små endda. Nå. Så kan I guys få en ny sang. Og det er DJ Execute med Change Your Mind. Som I kan se der. Og Party Rock med... Jeg zoomer lige ind på det. Du må ikke sige noget, Patrick. B. Hold op. Ej, nu kan jeg ikke få fat i recorderen. For helvede. Det er Gordon. Ej, så bliver jeg nødt til at gøre sådan der. Hvem er Gordon? Det ved jeg ikke. Er det en gulerod? Nej, de kan ikke se noget. Wow. Okay. Du skal ikke sige noget, der er intro. Hey, jeg skal lige sige lidt ting. Ej, 2 sekunder. Der er intro for helvede. Slutningsintroen. Hvad? Nej. Jeg er i gang med at fortælle noget rigtig vigtigt til vores seere. Okay. Hvis I godt vil adde mig på Steam eller Skype.
Det med de heller ikke. Videre til introen. Nå. Ja. Jeg er ellers en rigtig flink fætter. Ja, fætter. Nu har de det ligesom ikke som fætter, vel? Jeg er faktisk fætter. Jeg er fætter til 5. Kun 5? Jeg har 3 mostre. Faktisk 4, men det siger vi ikke sådan. Nu kan jeg ikke finde en slutningssang. Nu bliver vi nødt til at høre en ny. Så hører vi bare den her. 2 sekunder. Patrick, du skal holde kæft. Det er introen til slutningen. Der er ikke noget intro til slutningen. Det er der nu. Patrick, jeg sagde, at du skulle holde kæft. Ikke sige noget. Ikke sige noget som helst lige. Nu er det musikkens tur. Hold kæft. Patrick! Ja, han prøver at grine som en retarderet ko. Det er pisse irriterende, at jeg bliver med at gøre sådan. Patrick, ja. De skal lige høre sangen færdig. Farvel guys, det var så denne serie. Farvel.